Jeg hedder Morten Evado, og jeg har holdt et oplæg om, hvordan man får mere værdi ud af sin data i Google Analytics. En grundlæggende tips det er, at man sørger for at sætte Google Analytics rigtigt op, så man ved, at den data, man har derinde, den er brugbar, og man måler på alle de vigtige parametre. Det vil sige, at man skal sørge for at sætte mål op i sin Google Analytics, man skal sørge for at fjerne sin egen trafik. Det er virkelig vigtigt. Et andet rigtig godt tip, det er, at man sørger for at prøve at sammenligne sin data på tværs. Faktisk bare med den data, man allerede har inde i Google Analytics. Så det kan være en god idé at sammenligne over tid, så man prøver at sammenligne en tidsperiode med samme periode sidste år. Men man kan også prøve at sammenligne forskellige segmenter med hinanden. Så man kan prøve at se, hvordan de mandlige brugere på ens website opfører sig, og hvordan de kvindelige. Og så prøve at se, om der er en forskel der, om man måske kan gøre noget for at få måske flere kvinder til at købe noget i ens webshop, hvis det er det, der er tilfældet. Det næste er, at man skal sørge for at rent faktisk at bruge dataen. Og mange de kan tit blive tabt ind i Google Analytics, fordi der er så meget data. Men hvis man sørger for at stille sig selv nogle spørgsmål, inden man går ind i Google Analytics, og egentlig bestemmer sig for, hvad det er, man vil prøve at undersøge, inden man åbner programmet, så får man en langt større succesoplevelse. Så i stedet for bare at sige, Google Analytics, giv mig nogle svar, så sige, Google Analytics, jeg vil gerne vide, hvordan det går med mit mobile website. Køber folk noget på det, så kan man nemmere finde de rigtige ting.